og velkommen til den her video. I dag bliver endnu en vlog, fordi at i dag bliver en mega hyggelig dag. Det er fredag den 19. og vi går på juleferie i dag. Mega fedt. Sygt tiltrængt. Og så har vi fest i aften. Her i første modul, der skal vi spise morgenmad. Det er faktisk historie, men vi har aftalt med vores historielærer, at vi skal spise morgenmad, og så tager vi alle sammen noget med. Så jeg skal lige ned og have fundet mine ting. Så i går, der havde vi juleafslutning på mit arbejde, hvor jeg både fik min julegave og hvor vi lavede pakkelej. Men også den her julekalender fra Puga. Og jeg elsker te. Altså jeg elsker te. Men jeg vil sygt gerne smage den her. Og jeg føler, at det passer ret godt til, at vi ligesom skal spise morgenmad, hvis jeg lige tager noget te med. Derudover så fik jeg også min julegave fra mit arbejde, hvor jeg fik den her kæmpe højtaler. Sygt fedt. Jeg prøvede lige at teste den lidt af i går. Og jeg synes faktisk, den er ret god. Men ellers så er det egentlig bare planen for nu indtil videre. Og så må vi lige se, hvad dagen ellers byder på. Det synes jeg skulle smage. Det smagte typen. Så må det jo være ham. Hej venner, vi har lige spist morgenmad. Vi har spist morgenmad nu. Og vi har også lavet læsser, og nu hygger vi. Vi har hul efter. Det gider jeg ikke. Måske vi ender på magen. Måske. En vlog? Ja. Klar. Tilde, hun sidder lige og laver fransk. Hej vloggen. Vi er på vej til Mækken. KTM. Vi fangede et trafikuheld på at gå ind. Unboxing. Er det noget, du har valgt om fætter? Ja, Nu er det. Hej. Du lægger sådan noget K-pop. Det tror jeg givet til Emma. Ej, hvor sjovt. Tilde, hun sidder simpelthen med deroppe. Ja, sjovt. Se den her lille McDonald's logo. Ja, cute. Ej, den er cute. Hej. Så er vi på vej tilbage fra Mækken. Jeg har Mette fået. Jeg har en iskaffe. Ej, med en smag. Ja. Og vi har, når vi kommer tilbage, så har vi pause, og så har vi juleafslutning. Så det er spændende. Og der skal være sådan noget, der minder om masser af monopolet. Eller hvad hedder det? Ja, jo. Ja. Så det er meget spændende, det glæder vi os til. Og så er der kemishow. Yes. Og juleferie. Hvad har du? Baguette. En ice coffee. Tak. Hej, nu har jeg fået fri, og vi har spillet volley og fået pioner og snøfler og mandariner. Ej, hvor lækkert. Ja. Jeg drikker den her. Hvad er det? Iskaffe. Jeg skal ikke have. Nej, vi glæder os til det her. Nu er det programmet. Emil, skal du spille? Og vi har turbo ildebrand. Jeg skal på skiferie. Så jeg kommer hjem, så hopper jeg ind i en anden bil, og så kører vi. Så jeg har tænkt mig at være meget fuld, så jeg kan sove hele vejen. Men jeg har også Mig og Victoria er her også. Du skal lave en explode. Okay, jeg er lige kommet hjem, og nu har vi juleferie. Mega fedt, mega fedt. Ja. Lige nu der skal jeg tage og finde mit outfit til i aften. Så efter jeg har fundet mit outfit, så skal jeg i bad og vaske mit hår. Nu skal jeg gøre mig klar. Jeg lavede faktisk julenegle i går, men det er allerede faldet af på 2 fingre. Men ja, jeg har fundet mit outfit, og så skal jeg have de her på. Nu skal jeg til at lægge make-up. briller på. Hallo! Vi er fremme, og nu skal vi ind og se Mia til. Og vi glæder os. Ja, fordi jeg har set dem, jeg har fået sneak peek. Ej! Fuck, I høj! Fuck, I cute. Hej, vi er fremme. Og vi har vores julesweater, og vi er i gang med at sætte borde og stole op. Hej alle sammen. Strømmebakkenærer fra Timothy, så der vil vi squeeze det her ned af den. Er det sådan håret? Made by mama. Cindy Lou, made by mama. Hvorfor får jeg ikke plads? Det var alle bedre. Det er procent. Så er der mad. Det er godt, du har en kæreste i dag, ellers får du ikke scoret særlig meget. Jeg efter nytår, nej, efter høstfest.
lægge op vloggen. Mig og Tille, vi klarer det. Der er sket noget forfærdeligt. Jeg har ødelagt mit pandebånd. Sygt øve, så nu kan jeg ikke have det på. Hey, mit pandebånd er jo gået i stykker, så jeg har lånt den her lakke. Nu er det jul igen, og hvad har det mig? Det liv er sidst efterår, nej, med så på mig. Har du nemt så hvad er det tid, men hvad har det mig? Nu er det jul igen, alt kan ske, når det er jul. Her, hey, det er Vesterbro. Og hvad er hun af dem? Hvad er hun af dem? Ja, vi har! Så det er vloggen, ja. Hej vloggen! Mette, hun snart rammer 100 subs. Så gå lige nu og abonnere, så laver hun et eller andet, som kunne være fucking fedt. Så gå ned og abonner til hende. Ja, tak. Hej venner! Vi laver lige en status. Hej vloggen. Hej vloggen. Hej, det er Helga. Hvad så alle sammen? Det her, det er Mettes vlog. En dag i hendes liv. Wow! Og så siger Jens laver backflap. Mette laver back. Ej, kan! Hej vloggen. Klokken den er 20 minutter i 12. Og om 3 skal Lærke på skiferie. Hej, vi er på vej hjem. Og tak fordi I så med.